Hej med jer. Velkommen til en ny vlog. Jeg er lige kommet ind ad døren. Jeg har været en tur i Esbjerg i dag. Jeg var nemlig til min allerførste jordmorsamtale, og det gik mega godt. Hun var virkelig, virkelig sød, og det er egentlig planen, at det er hende, der skal følge mig igennem hele graviditeten. Og det var super rart lige at få sat ansigt på hende, og vi fik snakket en masse sådan forskellige ting igennem. Blandt andet så snakkede vi om min graviditet med Ellie og fødslen af hende. Jamen det var egentlig bare rigtig rart lige at få snakket en hel masse igennem og få afstemt mine forventninger sådan til denne her graviditet og til fødslen. Ja, de forventninger, som man nu engang kan have, fordi man kan jo ikke vide, hvordan det kommer til at gå, men man kan da håbe. Så ja, det var rart lige at sådan få afstemt det. Bagefter så kørte jeg en tur ud i Storcentret, fordi jeg langt om længe fik taget mig sammen til at hente Lærkes julegave, som skulle byttes. Hun havde nemlig fået den her ring fra Månesten, som hun gerne ville have byttet til en anden farve. Hun fik den nemlig i guld, men hun ville allerhelst have den i sølv. Den er mega flot. Og udover det, så var jeg så lige en tur i H&M, fordi jeg for ikke så lang tid siden ryddet ud i Ellies tøjskab, så hun har faktisk ikke sådan super meget sådan basic tøj tilbage. Så derfor så smuttede jeg lige ind og fandt nogle leggings og lidt til hende, som jeg lige kan vise jer senere. Jeg købte nemlig også lige den her salat, som jeg snart skal ind og spise, fordi jeg er blevet mega sulten efter min tur. Så den vil jeg lige ind og nyde her om lidt. Og det sidste, som I kan se, jeg købte her, det var en gave, som skal gives til en dreng, der bliver 4 år her på lørdag. Og han skulle altså være vild med dinosaurer lige nu, så vi har simpelthen prøvet at gå med denne her. Der er sådan en lille fjernbetjening med til her, så kan den vist nok gå og brøle. Men nu vil jeg som sagt lige ind og få spist denne her salat, fordi jeg er simpelthen så sulten. Jeg må egentlig også nok hellere fortælle jer, at hvis I synes, jeg lyder sådan lidt stoppet, så er den god nok. Min næse er totalt stoppet til for tiden. Jeg har faktisk ligget syg den seneste uge og har både haft øjenbetændelse og begyndende bihulebetændelse. Det gik så heldigvis i sig selv igen. Og så har jeg bare været sådan totalt influenza-ramt. Så jeg er altså stadigvæk sådan lige ved at kom ovenpå igen, men i dag kan jeg heldigvis mærke, at det går den helt rigtige vej, så det er mega dejligt. Og det er faktisk også derfor, jeg har mine briller på i dag, fordi det har jeg egentlig ret sjældent. Normalt går jeg med kontaktlinser, men fordi jeg har haft øjenbetændelse, så har jeg lige skånet mine øjne for det. Så ja, det er altså derfor, at I ser mig med briller på i dag. Nu vil jeg simpelthen dykke ned i denne her salat, og jeg glæder mig mega meget, fordi det plejer at være sygt lækkert. Det går nok flere år siden, jeg har fået en salat derinde fra. Det er en café, der hedder Aunt Betty. Og de plejer at lave sådan rigtig lækre bagels og salater. Så jeg har simpelthen fået noget kylling og noget kaj, aprikos, dressing og så bare en masse salat og lidt pasta. Så ja, den vil jeg altså lige sætte mig og nyde her. Oh shit. Som lovet, så vil jeg lige vise jer, hvad det var, jeg købte til Ellie inde i H&M. Det var egentlig mest bukser, hun manglede, så derfor så købte jeg altså lige lidt forskellige par bukser. Jeg købte blandt andet en trepak med 3 par leggings, og der er dem her hvide med sorte hjerter på. Og så er de også i sort med hvide hjerter på. Og det sidste par her er bare helt basic sorte. Og jeg gav 129 kr. For sådan en sampak her. Og så købte jeg også lige et par bukser mere. Udover det, de her lyse bukser med sorte prikker på. I sådan lidt trompetstil, hvor de går lidt mere ud for neden. Og så har de sådan en sød bølget kant her for neden. Og så er der jo bare god stretch i. Og de kostede 80 kr. Og som det sidste, så købte jeg altså også lige en enkelt langærmet bluse. Bare sådan helt basic. Og så den lyserød. Så har den lige de her enkle detaljer med sådan en lille bølget kant ved ærmerne og også nede for neden. Og så her på oven, der har den sådan en lille diskret blonde kant. Men ja, bare en helt basic bluse. Og den kostede 70 kr. Men det var altså det, jeg købte til Ellie inde i H&M. Så
er der lige lidt mere tøj til klædeskabet. Nu vil jeg køre om og hente Ellie i børnehaven, og så tænker jeg bare, at vi skal hjem og slappe af resten af eftermiddagen. Jeg kan godt mærke, at jeg har været ude i dag, efter at have været syg i nogle dage, fordi jeg er helt smadret nu, og ja, jeg bliver også helt forpustet af bare at stå her og snakke, men det er altså fordi, at min næse den bare er mega stoppet til. Man kan virkelig godt se, at jeg lige har spist et kæmpe måltid, fordi så bliver maven bare endnu større. Lige nu der er den virkelig, ja, den buler godt ud. Jeg er faktisk også lige præcis i dag gået ind i uge 17 af graviditeten. Hello! Nu kommer Niels hjem. Hej, skat! Hej! Jeg vil lige have sætte min kamera op herovre. Oh. Den gik ikke så godt. Oh. Min tripod, den er lidt træls. Åh, oh, ja. Yeah. Det går ikke godt. Jeg skal have en ny tripod. Jeg kan også godt tage dig op, men det er også bare sådan lidt fisk, som jeg kommer selv. Jamen, jeg kan da tage med dig. Nu kan vi jo ikke. Stadig. Jeg burde faktisk anskaffe et skohorn. Vi har ikke et vel. Jeg fik faktisk sådan en sød notifikation på min telefon i morges, hvor der stod, at babyen nu er på størrelse med en pære. Det er meget cute. Nej, ikke i dag, skat. Ja! Nej, Ellie, jeg vil gerne lave en lækker skål til dig med lidt frugt og lidt kiks. Er den ikke sej? Hvad? Det er noget til dig. Mm. Skal du se, hvad det er? En slægtskål. Skal jeg lave en skål med lidt kiks og en yoghurt til dig? Var du henne, Ellie? Der var du. Der er lige gået en uges tid, siden jeg sidst filmede til den her vlog. Og det var sådan set ikke meningen, at der skulle gå så lang tid, men sagen er den, at jeg har været syg igen, eller jeg tror ikke, at det sygdom, jeg ligesom havde haft, det var sådan kommet ordentligt ud af kroppen. Jeg havde i hvert fald bare nogle dage, hvor jeg var fuldstændig energiforladt og bare slet ikke magtede noget. Så det blev ikke lige den blog, jeg egentlig havde regnet med, fordi planen var oprindeligt, at jeg ville have lavet sådan en uge i mit liv som gravid vlog. Men jeg skal i hvert fald nok finde noget at fylde resten af den her video ud med. Jeg har nemlig bestilt en hel masse kjoler hjem fra både H&M, Mamalicious og NAKD, eller Naked, eller hvordan I vil sige det. Og det er altså nogle kjoler, som jeg har købt med henblik på, at jeg kan have dem på i denne her graviditet. Så det skulle gerne være nogle kjoler, som maven ligesom kan vokse i, og som jeg føler mig komfortabel i. Så jeg har prøvet simpelthen bare at bestille en hel masse hjem, og så er planen, at jeg skal til at prøve det hele nu. Det skal dog siges, at jeg har allerede prøvet nogle af kjolerne, fordi jeg skulle finde noget at have på her i weekenden, hvor vi var til sådan noget jubilæum. Og der endte jeg faktisk med at tage den her kjole på, som jeg har på lige her, som er en af dem, jeg har bestilt derfra. I skal nok lige få lov at se den i fuld figur lige om lidt. Så der er i hvert fald noget af det, der kan bruges, og så må vi lige se med resten. Jeg håber, der er et eller andet sted, der er noget af det, jeg kan bruge, fordi der er pænt mange kjoler her. Så ja, jeg krydser fingre, og så tænker jeg bare, at vi skal springe ud i det. Jeg har prøvet lige at dele det op i nogle bunker, alt efter hvor det er fra. Og vi har en kæmpe bunke her fra NAKD, som jeg tænker, vi bare starter med. Den kjole, som jeg har på her, den er som sagt fra NAKD. Det er en størrelse 38, og jeg vil sige så meget, at jeg vil ikke bestille den i en større størrelse for at kunne passe den senere hen i graviditeten. Men jeg tænker heller ikke, at jeg kan passe den super længe, fordi det er en tætsiddende kjole, som I måske godt kan fornemme. Man kan se babybulen ret tydeligt her, og der er altså ikke sådan stretch i den overhovedet, så det er desværre ikke kjole, jeg kan passe så længe, men til gengæld så er jeg mega vild med den, med det her mønster og med farven og ja, selve pasformen. Så jeg tænker, det er en, jeg vil blive rigtig glad for, også til når jeg engang ikke længere er gravid. Så ja, den har jeg altså valgt at beholde og er mega glad for den. Jeg synes simpelthen, den er så
fin. Og forresten, hvis I skulle være interesseret i noget af alt det her tøj, så tænker jeg, at jeg linker til det hele ned i beskrivelsesboksen, så I kan gå ned og finde det, hvis der var et eller andet af det, som I også godt kunne tænke jer at købe. Det meste af det er jo ikke sådan decideret graviditetstøj, men det er noget, som jeg tænker, at maven vil kunne vokse i. Så ja, man behøver jo altså ikke være gravid for at kunne passe noget af det her tøj. Så er jeg lige hoppet i den næste kjole fra NAKD, og det er sådan en lang sort sag her. Den går mig sådan lige ned, så der er sådan et stykke her ned til fødderne. Og så har den altså en lille slis herovre i siden. Det er nok lidt svært at fornemme, fordi jeg også har sorte strømpebukser på. Men den er virkelig, virkelig behagelig at have på. Og der er helt sikkert masser af plads til, at maven kan vokse i den. Jeg kan se, at jeg har bestilt den hjemme i en størrelse medium. Og jeg tror altså godt, jeg kunne være sluppet afsted med en størrelse small. Også for at være sikker på, at ja, det er noget, jeg kan passe, når jeg engang ikke er gravid mere. Det er egentlig meget det, som jeg går efter, når jeg køber de her kjoler. At jeg vil gerne ligesom kunne passe dem under hele graviditeten. Men jeg vil også gerne kunne bruge noget af det igen bagefter. Og så noget som sådan nogle løse strikkjoler og sådan noget her. Det er altså noget, man godt kan slippe afsted med, både at bruge, når man er gravid og ikke gravid. Det ved jeg i hvert fald fra dengang, jeg var gravid med Ellie. Og den her, den er jo bare meget simpel. Den har sådan en lidt firkantet halsudskæring heroppe. Og så ja, har den lange ærmer og går som sagt sådan ret langt ned på benene. Og så er den simpelthen så blød og dejlig. Men igen, jeg tror godt, jeg kunne have sluppet afsted med en størrelse small. Så jeg overvejer lidt, om den skal sendes retur og måske bestilles hjem i en small. Så var der lige endnu en sort kjole her. Den er så dog en lille smule anderledes. Den har sådan en detalje heroppe på ryggen, hvor den lige har et stykke med bar ryg, og så krydser den heroppe for oven. Og så er den også bare lavet sådan noget lækkert strikstof, og er bare mega behagelig at have på. Jeg kan sindssygt godt lide den her kjole. Altså nu skal jeg selvfølgelig nok lige have fundet en anden BH, jeg ville kunne have på indenunder, fordi det ser lidt dumt ud, man lige kan se stroppen her omme bagved. Og længdemæssigt, der går den sådan cirka lige så langt ned, som den anden kjole gjorde. Og den har altså på en størrelse small, og det virker også som den helt rigtige størrelse. Og der er stadigvæk god rum til, at maven kan vokse. Så er jeg lige hoppet i en lidt anden slags kjole. Den her, den er off-shoulder, som I kan se. Og igen, så skal jeg nok lige finde en anden BH at have på, så man ikke kan se stropperne heroppe. Men ja, den er jo også lang, som de andre kjoler. Der er lige sådan et lille stykke ned til fødderne. Og ellers så er den igen bare super behagelig at have på. Og den er så i sådan noget lidt andet stof, sådan lidt jersey-agtigt, eller hvad man kalder det her. Men stadigvæk bare super blødt og super stretchy. Altså jeg vil sige, at jeg kan sygt godt lide den her kjole, og jeg kan godt lide, hvordan den sidder på. Jeg er lidt i tvivl omkring farven, fordi den er grå. Og jeg kan ikke finde ud af, om jeg synes, den er lidt for kedelig, hvilket måske ikke giver mening, fordi sort er jo i nogens øjne også kedeligt, men ja, jeg kan bare ikke lige helt finde ud af, om jeg synes, at grå er sagen. Og så synes jeg også, at den strammer en lille smule herop, fordi den jo skal trækkes herned. Og det ved jeg ikke, om det er noget, der vil være sådan irriterende i længden, eller om man godt ville kunne holde det ud. Den her på i en størrelse small, og umiddelbart så synes jeg jo, at størrelsen passer fint, lige bortset fra, at den jo strammer lidt her. Men altså, det er ikke sådan, det slet ikke er til at holde ud. Jeg kan bare ikke lige sådan helt finde ud af, om jeg har lyst til at beholde den eller ej. Så er jeg lige hoppet i sådan en ærmeløs kjole her. Den er i sådan en brunlig, lidt over i det lilla, sådan farvemæssigt. Og jeg kan faktisk virkelig godt lide den her kjole. Den er ikke ligesom noget andet, jeg egentlig ejer, fordi den har den her høje halsudskæring. Og så synes jeg egentlig, den ligger så fint herop omkring brystet. Og igen, så er det en lang kjole. Den går lige så langt ned som de andre. Det er meget den længde kjole, jeg godt kan lide at gå i. Og så kan jeg bare sindssygt godt lide det her stof. Den er meget sådan tynd i stoffet, og den føles meget luftig at have på. Nu er det også en medium, jeg har denne her i, men jeg synes umiddelbart heller ikke, at den skal være mindre. Den tror jeg helt seriøst, at jeg vil blive mega glad for til sommer, fordi den jo netop ikke har nogen ærmer, og den er i det her meget sådan løse, luftige stof. Den er der i hvert fald rigelig plads til, at maven den kan vokse. Så har vi den sidste kjole fra NAKD her, og det er altså den her røde sag,
som også er en tætsiddende kjole. Og den har så de her tynde stropper for oven. Og igen, så går den ja, næsten lige så langt ned som de andre kjoler. Jeg vil så dog sige, der er ikke ret meget stretch i denne her i forhold til de andre. Den er noget mere tætsiddende, og jeg måtte også lige kæmpe for ligesom at trække den ned over kroppen, selvom den faktisk er i en størrelse medium. Det skal lige siges, at jeg bruger oftest størrelse small, så jeg er altså gået en enkelt størrelse op i denne her, og tænker umiddelbart, at jeg skal endnu længere op, i hvert fald hvis jeg har tænkt mig at bruge den her under graviditeten. Altså det kan jo fint gå lige nu, men jeg synes også, at den strammer herop omkring brystet. Så ja, jeg tænker helt sikkert, at jeg kommer til at sende den her tilbage. Og så vil jeg lige overveje, om jeg skal have den i en større størrelse. Og lige se, om den eventuelt er i nogle andre farver. For jeg kan ikke helt finde ud af, om jeg synes, den bliver for rød. Jeg er mest til de der sådan lidt mere neutrale farver. Men jeg kan også godt lide, at der lige sker lidt en gang imellem. Så det var også derfor, jeg prøvede at købe denne her hjem, men ellers altså, er det jo en pæn kjole. Jeg tænker bare ikke, den er så graviditetsvenlig. Det var altså alt tøjet fra NAKD. Så kan vi gå videre til den næste bunke fra H&M. Og der er altså også bare nogle mega fine nogen iblandt. Så jeg håber bare så meget, at de sidder godt, og at de er lige så pæne, som de var online. Fordi der var virkelig nogle fine ting imellem. Så er jeg hoppet i det første outfit fra H&M, og det er altså et sæt bestående af en nederdel og en bluse. Og begge dele er i sådan noget rigtig lækkert sweaterstof, eller hvad du vil kalde det. Det er i hvert fald rigtig tykt og blødt og lækkert, og er i hvert fald noget, der vil kunne bruges her i de kolde måneder. Nok ikke så relevant for, når vi kommer længere hen mod forår og sommer, fordi det kunne bare være, det bliver en lille smule for varmt. Men det er mega behageligt at have på, og jeg kan sådan rigtig godt lide det faktisk. Jeg er bare lidt i tvivl, om jeg ser lidt for stor ud i det, eller hvad man skal sige. Jeg føler måske lidt, at jeg sådan forsvinder lidt i det, hvis det giver mening overhovedet. Og så er jeg lidt i tvivl, om jeg vil beholde det, fordi at ja, vi jo forhåbentlig går mod nogle varmere tider nu, og derfor ved jeg ikke, om jeg kommer til at nå at få brugt det her særlig meget. Så skal jeg i hvert fald være sikker på, at jeg vil bruge det til, når jeg ikke længere er gravid. Det kunne jeg også godt, altså det er virkelig, virkelig behageligt. Jeg tror bare lige, at jeg sådan skal ja, fornemme, hvad jeg har lyst til. Så er jeg hoppet i den her hvide sag fra H&M, og den minder faktisk rigtig meget om den, jeg havde i sort fra NAKD, hvor den krydser på ryggen. Jeg vil dog sige, at denne her kjole er et kæmpe no-go for mig, fordi den er alt for gennemsigtig. I kan sikkert godt se, at mine strømpebukser, de er sorte, og de går herop til. Det kan man tydeligt se igennem stoffet. Jeg kan ellers godt lide selve stoffet. Det er super blødt og behageligt, og jeg kan godt lide sådan selve pasformen af den. Men ja, den er altså bare for gennemsigtig. Og den har jeg vist i en størrelse small. Det havde jeg også i sættet, som jeg viste jer før. Der var det både nederdelen og toppen, der var i small. Det tror jeg glemte at sige. Men ja, altså størrelsesmæssigt perfekt. Men i forhold til, hvor gennemsigtig den er, nej. Endnu en kjole, hvor pasformen den bare er helt perfekt. Som I kan se, så er denne her også i en lys farve. Den er dog ikke helt så hvid, som den, jeg havde på lige før. Den her den er så lidt mere naturfarveagtig. Jeg ved ikke helt, hvad man kalder den, men den er i hvert fald ikke sådan kridhvid. Den er mere sådan råhvid, vil jeg kalde den. Og ja, så sidder den egentlig bare rigtig godt. Længdemæssigt, der går den lige og lige ned til, så den lige dækker det øverste af knæene. Og så er den bare super behagelig at på. Jeg er dog lidt i tvivl, om jeg vælger at beholde den her, af den simple grund, at jeg ikke ved, om den måske bliver lidt for kedelig, eller minder lidt for meget om nogle af dem, jeg har i forvejen. Så ja, det vil jeg sådan lige overveje, men i hvert fald, så passer den rigtig godt, og den er super fin og behagelig, og maven kan igen rigtig godt vokse i den her. Og nu hvor vi ligesom er i gang med de hvide kjoler, så kan vi lige så godt fortsætte. Her er nemlig endnu en hvid kjole fra H&M. Den går så en lille smule mere ned i ryggen, end den jeg havde på lige før den gjorde. Det ved jeg ikke, om jeg vidste jer, men den gik nemlig helt op. Og det gør den her altså ikke. Plus, den her den er sådan lidt, den har nogle lidt bredere ærmer. Igen, sådan super behagelig at have på. Det her, det er en størrelse small, ligesom alle de andre, jeg har haft på.
Og den her kjole, den er så en lille bitte smule længere, den anden, den går til lidt ned over knæerne. Og så har den en slis herovre i siden. Jeg har fået mega meget sådan noget hvid fnuller på mine strømpebukser, efter jeg havde den hvide nederdel på lige før. Men hvis I lige kan abstrahere fra det, så har den altså den her slis. Og jeg kan virkelig godt lide den her pasform. Den er dog en lille bitte smule gennemsigtig. Dog slet ikke lige så meget som den, jeg havde på før, hvor den krydsede bagpå. Denne her tænker jeg sagtens, jeg kunne få til at fungere. Og igen, masser af stretch til maven. Sidste kjole fra H&M, det er denne her lange sag. Den går nemlig helt ned til gulvet. Og så har den altså bare stropper her for oven. Jeg tænker, det her det vil være en super god kjole til sommer. Og der er også plads til, at maven kan vokse i den. Så ja, endnu en kjole, der bare sidder rigtig godt, og som jeg helt klart ville overveje at beholde. Så nåede vi simpelthen ned til den sidste bunke, som består af to nederdele og en kjole fra det mærke, der hedder Marmalicious. Og der var jeg virkelig også så spændt på at prøve. De har nogle mega flotte mønstre, så ja, jeg håber da bare, at de også sidder godt. Jeg er mega vild med mønstret på den her kjole. Det er så fint med farverne i de her sådan lilla, pink, gule, lyserøde nuancer. Og mega sommeragtigt. Så der tænker jeg også, at det vil være en kjole, jeg vil være mega glad for til sommer. Og i og med, at den jo er fra det mærke, der hedder Marmalicious, så er det jo sådan noget graviditetstøj. Så der er rigtig god plads her til, at maven kan vokse. Og den går mig altså sådan til, ja, næsten ned til knæerne. Så den har også en fin sommerlængde. Den kan jeg i hvert fald mega godt lide. Den næste ting, jeg har købt fra Marmalicious, det er denne her blå nederdel. Og den har sådan en fin knudedetalje her om foran, hvilket jeg mega godt kan lide. Og det er jo så igen en nederdel, der er tiltænkt gravide kvinder, så der er masser af plads til, at maven kan vokse. Og det, der egentlig tiltalte mig omkring den her nederdel, det var både farven, fordi jeg synes simpelthen, det er sådan en fin lyseblå farve, og så var det netop den her lille detalje med knuden foran, fordi det synes jeg er meget sådan, det giver et meget sofistikeret look, og det kan jeg egentlig godt lide. Og så er den altså bare sådan noget sindssygt dejligt, blødt og stretchy stof, og den går mig til sådan lige ned under knæerne. Jeg ved ikke, om I sådan helt kan se det. Og jeg har den på her i en størrelse small. Jeg mener, at de ting, jeg har købt fra Marmalicious, det er enten small eller 36 i størrelsen. Så nåede vi simpelthen til aller sidste item, og det er altså endnu en nederdel, og igen så er jeg bare mega vild med farven, eller den her har jo så flere farver. Den er sådan lyserød, lilla, grøn, gul og hvid, og det er seriøst bare lige mine farver, og jeg er så vild med den. Og den her, den er der altså mega god plads til maven i. Man kan godt sådan fornemme, at der ligesom den er lavet sådan, så at der er et stykke her, der kan udvise sig. Den her, den går mig sådan rimelig langt ned. Der er lige sådan et stykke her tilbage ned til mine fødder. Jeg kan lige prøve at vise jer det. Sådan der, så tror jeg godt, I sådan kan fornemme, hvor lang den er. Men den er jeg i hvert fald mega vild med og ret sikker på, at den beholder jeg. Den skal nok lige stryges en gang, for den er ret krøllet lige nu. Men jeg kan virkelig, virkelig godt lide den her nederdel. Så fik jeg simpelthen prøvet nogle kjoler, og der var heldigvis nogen iblandt, som kunne bruges. Og så er der jo så også nogen, som lige skal sendes retur, og nogen, som jeg overvejer at bestille hjem i en anden størrelse. Jeg tænker i hvert fald, at det var alt for denne her video. Jeg håber, du kunne lide den. Smid endelig et like, og husk at abonnere på min kanal, hvis du ikke allerede gør det. Det gør altså en kæmpe forskel for mig, at I går ned og trykker på den abonner-knap. Og jeg ved, at der er mega mange af jer, der sidder derude og følger med i mine videoer, men som ikke har trykket på den knap endnu. Så det vil jeg bare lige opfordre jer til at gå ned og gøre. Og ellers så håber jeg jo som altid bare, at vi ses igen i min næste video. Hej hej!